Hendes Majestæt Dronningen besøgte Ørslev Vordingborg-kredsen i forbindelse med åbning af FDF Landslejr 2016. Dronningen er kommet på besøg, og det er rigtig stort. Hun kom, og så stillede hun nogle spørgsmål og gik forbi og kiggede ind i husene, som vi har bygget. Og det er rigtig spændende. FDF'erne fra Ørslev Vordingborg mødte en meget engageret dronning. Hun synes, at det er meget flot, at vi har lavet det her som kreativ, også hvordan det så ud indenfor. Landslejrens tema er leg, og hvis hendes majestæt skulle inviteres med, hvad så? Jeg tror, jeg vil invitere hende til en fangelej eller pløk. Men hvorfor bygge en westernby på en landslejr? Nu bor vi jo i løjerligheden, og vi synes, at det er meget løjerligt at bygge en westernby. Så derfor så har vi besluttet os for at gøre det. Og hvad synes kredslederen om royalt besøg? Jamen det er helt vildt. Det havde jeg aldrig nogensinde forestillet mig, at det skulle overgå mig eller vores FDF-kreds. Så det er jeg bare helt vildt glad for, at det har kunne lykkes. Og det har i hvert fald været alt arbejde værd, alt den tid, vi har brugt på det. Det har helt sikkert været det værd.